Der kommer flere af disse morgener, brutale morgener, hvor de rådvilde først myrder løs, for så at stirre koldt på skyerne. Og morderen tænker på, om lyset tiltrækker skyerne, om de skal findes sammen, at de med varmen får mere stoflighed, at lyset trækker dem ud, skænker dem liv, skønt de kan afgå når som helst. Der findes et voldsomt, et fatalt knæk, bristepunktet, men han brækkede roligt over på midten, med en sky derimod hurtigere, over og i to. Han er ikke en sky, imens et menneske knækker hurtigt eller langsomt, vil det overfuse skyerne med skyld og sorg og forbandelse. Jeg har ikke forberedt noget, det bliver lidt... Morderen vil det modsatte. Han vil forbindes med dem, skyerne, men uden vold, uden nederlaget, uden at være menneske. Han ligger i græsset igen. Skyerne samler sig over bæltet. De er fredsvagter. De er udkigsdrenge. De er i godt humør. De er hans. Der er lang tid til det bliver tordenvejr. Han sammenligner det med et forelsket par nede på stranden, der blot oplever skyerne som en forlængelse af deres forelskelse. Så delikat, ikke en finger med i spillet. De ser hinanden så dybt i øjnene, men de har så meget andet. Og hvad har han? Han kan næsten få øje på forelsket søn. Skyerne kan være lige så pjattede, lige så forelskede, optaget af en leg, som fugle, der har kendt rammen og rædslen. Skaberværket er ikke sindssygt. Alting skabes, skaber, forvandler, omskaber, muterer. Også lige nu. Luften som fløjelshandsker, saltomortaler og vinger, flagrende skyer, det menneskelige panserkøretøj. Oppe i luften, han smiler, han skaber med, plukker et græsstrå, fører det over læberne, læberne responderer, han mærker berøringen bedre nu. Berøringen, den sidste berøring af græsstrået, forstørret op af døden, og denne pause er ikke tilladt, er ikke usandsynlig. Det blæser altid fra Atlanten, fra den russiske ødemark, op over Brennerpasset, fra det døde hav, op gennem Lillebælt, ned gennem Storebælt. Og vinden tager til. Med stor kram fanger den skyerne ind, klumper dem sammen, iværksætter en uforudset korrelation, en symmetri, en angrebsretning, menneskelige proportioner, et ansigt. Morderen lukker øjnene. Han åbner dem igen, er ansigtet der stadig. Han lukker igen, han åbner igen. Et ansigt, forvirrende, for et ansigt er og har altid været det modsatte af skyer. Men det er der mellem skyerne et ansigt. Han reagerer. Vi skal lære at lukke lidt ned, ligesom hvor kommer det? Vi skal lære at lukke lidt ned, ligesom. Men da der åbner øjnene, er ansigtet ikke væk. Og nu kan han se en lille krop bryde frem af skyerne. Det er en dreng. Men drengen sidder roligt på en vældig sky, ser ned på morderen, uden at gøre yderligere væsen af sig. Og da morderen ikke er i stand til at foretage sig noget, slipper drengen taget om skyen, daler ned foran den forbløffede mand. Og den forbløffede kan ikke tro sine egne øjne. Du må dø, udbryder han. Men drengen svarer ham, du kan ikke dø nu, for jeg har valgt dig. Morderen forsøger ikke at høre, at se bort. Han prøver at opfinde en æske, hvorfra trolden ikke kan springe op eller ned. Men drengen ser direkte på den forbløffede, tvinger ham til at komme ud. Han er her. Jeg er her, siger drengen. Jeg er en farlig morder. Jeg er ikke bange for dig. Jeg har ikke tid til drengestreger, siger morderen. Det er let at dø, siger drengen. De to hankøn står lidt sådan, den ene forbløffet, den anden insisterende, dvælende i det vakuum, der optræder lige inden en alvorlig folie dø indtræder. Og det er blevet sagt. Den forbløffede og rekvirerede den største afstand, et nihilistisk felt uden spørgsmål og her. Og nu står denne knægtak skæbne og siger her og nu. Og herefter popper spørgsmålet selv ud. Hvad hedder du? Han hedder Billy, svarer drengen. Udmærket, siger morderen. Det er nok nu. Jeg er blevet røvrendt nok nu, og derhenne ligger Ibsen-brødrene og venter på, at fluerne kommer. Men drengen siger, jeg har slået min far ihjel. Det er derfor, jeg sidder oppe på skyerne. Man har udsyn deroppe fra. Jeg har kunnet følge dig, og du har ikke kunnet forfølge mig, vel at mærke. Vel at mærke.
Den forbløffede betragter drengen, den såkaldte Billy. Han har slået sin egen far ihjel, og nu falder han ned for en sky og fortæller mig, at han har valgt mig. Og nu kommer demokratiet til Rusland. Nu kan jeg ikke leve videre, og nu kan jeg gå på vandet. Han siger, man må ikke overdrive, jeg lyver ikke. Det summer, kokser for morderen. De lemlæstede journalister bliver gravet op af jorden i skoven uden for Moskva for at rekonvalesere. Hvis man respekterer skyer længe nok, inviterer de på en session eller ayahuasca. Ibsen-brødrene var pantelåner i en tidligere inkarnation, der nu er kommet for at straffe ham. Så forbander ældsterådet drengen til fremmede egne, de gule sletter, fordi han har fortæret den gamle. Og her slår han flere inuitter ihjel, hvorefter han møder en blind, der lærer ham svinenes apokryfe sprog. Det hele foregår uden for Telasoniki på den græske. Drengen rusker ham. Kom. Han ser på skyerne. De håner ham. Pådutter ham en scene, en ørken, knogler, der stikker op af sandet. Den forvildede ene. De døde Ibsen-brødre. Rituelle afstraffelser på et fremmed fastland. Drengens læber. Den måde, de forsøger at fange ham ud på her. Tak.